Europas historie har været præget af utrolig mange krige. Nogle eksempler kunne være blandt andet krigen i 1500-tallet i Spanien, Portugal, eller 1. verdenskrig og 2. verdenskrig. Efter 1. verdenskrig blev Tyskland påtvunget en masse krigserstatninger fra Frankrig og England. Disse krigserstatninger så, som desuden først er blevet betalt for et par årtier siden, medførte at tyskerne levede i stor fattigdom. Og dette medførte så, at Hitler endte med at komme til magten, og 2. verdenskrig brød ud. Efter 2. verdenskrig fandt man ud af, at krigserstatningerne havde medført, at krigen var udbrudt. Derfor besluttede man en helt ny taktik. Tyskland og Frankrig skulle arbejde sammen. Dette skete via kul- og stålunionen i 1957. Via denne kul- og stålunion kunne Frankrig og Tyskland styre det europæiske marked via at bestemme prisen på kul og stål sammen, så de ikke blev nødt til at udkæmpe hinanden med høje og lave priser på stål og kul. I 1957 blev Rom-traktaten godkendt. Denne traktat skulle gøre det muligt for de europæiske lande at handle med hinanden. Derfor afskaffede man toldbarriererne, som gjorde det muligt for de europæiske lande at kunne handle med hinanden uden at kunne betale told. I 1973 blev Danmark medlem af EF, sammen med to andre nationer, England og Irland. Efter murens fald i 1989 blev EF til EU. Danmark var ved afstemning i 1992, men endte med at takke nej til dette forslag, da man ikke ville give afkald på deres suverænitet. Dog i 1993 stemte Danmark ja til at være med i EU, dog med særlige forbehold til unionsborgerskab, euroen, afgørelse og aktioner for forsvarsområdet og overstatsligt samarbejde om retlige og indre anliggender. Kommissionen består af 27 medlemmer. Som medlem af kommissionen stemmer man ikke nationalt, men derimod for hele Europa. For at blive medlem af kommissionen kræver det, at man bliver valgt af sin regering. Derefter bliver man godkendt af kommissionen. Et eksempel kunne være Connie Hedegaard, som ikke sidder i kommissionen for at være dansker, men for at være europæer. Ministerrådet består også af 27 medlemmer. Ministerrådet er dog meget mere nationalt, i det kun handler om, hvad der er bedst for ens egen nation. Ministerrådet er ikke partipolitisk. De tænker dog mest på deres nationale behov. Europaparlamentet består af 732 medlemmer. For at kunne blive medlem af Europaparlamentet kræver det, at man bliver stemt ind via en folkeafstemning eller valg til Europaparlamentet. Europaparlamentet er meget partipolitisk, altså ideologisk. Man sidder sammen med dem, som har samme politisk holdning som en selv.
Eksempelvis sidder alle socialisterne, liberalisterne og de konservative sammen.